videoen er startet. Hej mennesker, i dag spiller vi en på Hypixel. Jeg er Rune, og en lille person igen. Og vi skal spille med Kleinskov, Karl og Emil, Tern og mig. Hvorfor? Jeg siger at lave intro på min kanal. Ja, tillykke. Jeg er abonnent og ikke Kleinskov. Og Karl, hvorfor er vi altid sammen? Fordi jeg er mega sygt på P. Ja, det er også. Derfor mig og Karl sammen. Vi er så OP, end jeg er. Yes. Hallo, giv mig lige noget af det der, du fik. Jeg så. Hallo, plak dig ind til næste, Tak, det der det er fint. Der er med plaksene. Først er Karl. Der skal man bare ikke sige. What? Hvordan kan... Jeg tog også det der til hvert. Hallo, Skype. Jeg kan ikke Skype mere lige nu. Nå. Ses. Ja, han er lidt. Er han? Fuck Emil. Emil, du er der stadig. Ej, Emil. Gør lige så han ikke er med i gruppen nu. Ja, jeg ligger på for ham. Ja. Sådan der. Nu er han ikke mere. Er du på hold med Emil? Ej, ja. Han left party. Tror jeg. Jeg tror Er du sammen med ham? nej, hvor er min vandstand mod mig? Nå, lænestand. Jo. Får du lov til? Ja, jeg er godt, jeg ikke brugt sammen. Det er nok fordi, at du sagde, at han var irriterende. Det synes jeg også lidt, han er. Altså, jeg har ikke noget spørg. Han fik ikke sådan noget. Ja, den her, gal. Ja, den her. Nyks. Vent. Dit bedste. Du fik den her. Undskyld. Ja. Har vi 10 minutter med? Nej, det er mig, der er herovre på den her ø. Ej, men hjælp. Wow. Ej, men det går begge to efter mig, så de ved ikke, de er på vej. Karl, pas på. Karl gør klar til krig. Jeg tror ikke... Nej. Nej. Så hårdt. Ej, nu er det mig. Nu er det min tur. Nå, det er ikke min tur. Nej, ikke nu. Vi skal altså lige efter Karl. Ja, hvis det ikke var, fordi han var død. Ja, men jeg skal bare dræbe. Karl. Selvom Karl ikke faktisk ikke findes. Den er min irriterende møje. Det var... Nej, han sagde, hvad? What the fuck, han er lagt? Fuck, han er lort. What? Ej, det er det her. Det er det her. Det er det her. Det er det her. Der er en, der har 1 liv, 2 liv. Er du med? Nej, han er død nu. Ej, jeg spiller med os. Det kan du se, når du trykker tab. Er du inde på midt? Nej, jeg er lige ude. Nu var jeg på ø. Nu springer jeg bare ind til mig. Nå, vi kan altså ikke stive. Og lave. Nope. Jeg prøver at slå mod den. Det er mig mod 3. Don't you, gumby, gumby, jumpy, jumpy.
Alambi. Der er lov, Win! Det gør Emil også. Okay, skal vi ikke spille solo, når Emil ikke er her? Så. Hvis hvem? Slash party disband. Okay, nu er partyen weiter. Sådan. Okay, det bliver sidste game. Ja, for den her video. Känner sitt. Ej, syg, jeg kun fik diamond chestplate. Og jeg fik også diamond bukser. Du alt. Hey. Hvem? Nå, han... Nej, jo. Nej. Nej, jeg er ikke dum. Og jeg har golden apples. Ej! Det gjorde min tommel, så jeg gjorde hvad så. Jeg vil i hvert fald bare sige tak fordi du er med, og jeg håber, at I synes, like